Der er noget, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at fortælle jer. Og det er egentlig en, ja, det er en glædelig nyhed for mig. Og samtidig er det også næsten helt skørt. Altså det er noget, der er, det er et projekt, som er blevet til midt i det totale kaos. Ja, ligesom så mange andre kunstnere, så blev jeg sådan fra den ene dag til den anden rykket ind i en noget anden virkelighed. Og det tror jeg, der er en del af jer, der har fulgt lidt med i her på Facebook. Så da jeg ikke kunne komme ud og spille, og jeg ikke kunne komme ud og holde foredrag, og jeg ikke kunne komme ud og holde kurser, så ja, så måtte jeg bede alle de mennesker, som jeg plejer at prøve at være noget for. Jeg måtte bede dem om at være noget for mig. Og der er så mange mennesker, der er noget for mig lige nu, og som hjælper mig. Og som køber i min butik, sådan at jeg faktisk lige nu kan leve af og have min lille soulshop. Og det, jeg har lyst til at fortælle jer, det er, at altså, jeg har jo pakket. Nogle dage har jeg pakket i 12 timer. Nogle dage har jeg pakket i 14 timer, fordi man skal pakke virkelig mange små bitte ting, for at man kan tjene det samme, som man kan, hvis man laver et halvt års kursus. Så det er bare så enkelt. Men midt i det hele, så skal I se, så har jeg, indimellem har jeg holdt nogle pauser, sammen med min søde mand. Og vi har sat os ned sammen. Og jeg ved ikke, om I kan se det. Men vi har simpelthen, vi har skrevet en lille bog sammen. En bog, der hedder Håb. Og den handler om at huske, at det er forår. Og den startede egentlig med, at vi tog ud i et sommerhus, der altså, da det lige var sådan kollapset fuldstændig for mig, i hvert fald. Og så sad vi i det der sommerhus, og så spurgte jeg min kæreste, ej, skal vi ikke skrive et digt til hinanden om den gang, hvor vi mødte hinanden første gang? Jeg skriver om, hvordan jeg oplevede, at vi mødte hinanden, og så kan du skrive om, hvordan du oplevede det, fordi det er jo sådan en ting, der er svært at fortælle hinanden. Og så skrev vi om det, og så læste vi fortællingerne for hinanden. Og så talte vi om, at 2020, det skulle meget nødig blive det år, hvor vi glemte, at det blev forår, fordi vi er så bange og så optaget af coronakrise, og så bange for, om vi gør det helt rigtigt, eller om vi gør det forkert, eller, og nogen af os har mistet vores, ja, kan man egentlig godt sige, helt vores økonomiske fundament fra den ene dag til den anden. Og det gør også noget ved os mennesker, som kan gøre, at vi måske glemmer at se det smukke forår. Så vi gav hinanden også nogle opgaver og sagde, ej, skal vi ikke skrive om foråret, sådan så vi kan huske, at det er forår? Skal vi ikke skrive om vores kærlighed, og skal vi ikke have et eller andet håb, et eller andet fælles håb? Og den er jo blevet til rigtig hurtigt, fordi den, altså, vi startede jo simpelthen med at skrive den lige efter vores statsminister havde holdt den tale, som gjorde, at jeg simpelthen dejsede fuldstændig om af udmattelse efter 2 dage, fordi der var så sindssygt mange ting, jeg skulle forholde mig til. Der var så mange aflysninger, der var så mange mennesker, jeg skulle skrive til, der var så mange mennesker, der skulle have deres penge tilbage, der var bare så meget. Og det er så mærkeligt, fordi midt i det hele har der bare været nogle øer af fuldstændig ro, fuldstændig stillhed og fuldstændig kreativitet og fuldstændig flow. Og det er i de stunder, at den her bog er blevet til. Sådan som vi kommer til at trykke den, så kommer vi til at trykke den som en spiralbog. Og det er der 2 grunde til. Den ene grund, det er, at når man har sådan en spiralbog, så kan man jo have den stående sådan brrrt, op, og så kan man vælge et digt. Nu står der ikke lige noget på den her side.
Og så kan man vælge et digt og have det stående. Og man kan også have det liggende fladt ud på bordet. Og den anden ting, det er, at normalt så plejer jeg at have penge nok til at kunne gå ud og trykke en bog, som koster rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Og det tager jo lang tid at skaffe de penge, og det tager lang tid at sætte den op, og det tager lang tid at designe en bog, og det tager bare tid. Penge. Så det, vi har besluttet, det er, at vi har faktisk lyst til at dele de tekster med jer nu, lige nu, og ikke om et år, fordi så lang tid tager det ofte at producere og udgive en bog. Så vi har simpelthen valgt at sige, jamen okay, vi trykker 20 bøger ad gangen, og når vi så har fået de penge, der er for de 20 bøger, så køber vi 20 nye bøger. Og det er egentlig ret anderledes, end hvordan jeg ellers plejer at tænke, fordi jeg kan egentlig som kunstner være, eller ikke noget, jeg kan være, jeg er ret optaget af at gøre tingene virkelig, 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 virkelig godt. Og virkelig, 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 virkelig flot. Og jeg har brugt rigtig meget tid på alle mine kunstneriske projekter. Men lige præcis det her projekt, som handler om at bringe håb og forår og kærlighed ind i vores eget og ind i menneskers liv, midt i alt det her, der sker, jamen, det kan jeg kun gøre, hvis jeg siger, at jeg ikke er så perfektionistisk, som jeg plejer at være. Så det bliver på en anden måde. Og tiden er jo simpelthen bare ikke til perfektionisme, men tiden lige nu er jo til, at vi deler det, vi har i hjertet, og at vi deler det nu, ikke at vi deler det om et år, ikke at vi tænker over, kan jeg det, og er det godt nok. Men sig, vi har simpelthen skrevet nogle digte, vi har skrevet nogle tekster, som simpelthen kommer inden fra det hjerte, der er fuldstændig bristet åbent. Og dem vil vi altså dele med jer nu. Så der kommer ikke til at gå særlig lang tid. Så vil vi trykke de første 20 bøger. Det gør vi i næste uge. Og når vi har solgt de 20 bøger, så trykker vi de næste 20 bøger, og sådan fortsætter vi derudad. Det vil jeg dele med jer. Og jeg kommer til at skrive her, når den er der. Jeg vil bare sige til jer, at jeg er simpelthen så glad for det her. Jeg er helt vildt glad for det. Og på en måde så forstår jeg slet ikke, hvordan det blev til. Og jeg forstår simpelthen ikke, hvor vi har fundet tiden til det. Men når vi brister åbne på den der måde, så sker der også bare nogle helt uforklarlige ting. Altså, så kan vi også nogle ting. Men det kan jeg fortælle mere om en anden gang. Nu skal det handle om det. Så jeg tror, det bliver allerede en gang i næste uge, at vi har de første 20 bøger hjemme. Håb. Håb. Yes. Og vi pakker den i en gaveæske. Og vi lægger 2 lys ned i den gaveæske, så man kan tænde lys for sit håb. For håbet. Ja. Simpelthen.